til Enkeltverset. Nå lad mig præsentere dig for et tidsvarende projekt. Siden 2K7 under et tag kørt perfekt. Vi snakker Hassenberg, uddansekarriere. Alt fra dyr til doktor hen i hånden, bakker var der mere. Og det bliver helt sikkert top lækkert modern art. Du får din frihed under ansvar helt fra start. Et nice bevis i hånden sidste dag du ender op. Dit første skridt starter her i vejen helt til top. Det første skridt det starter her. En karriere fra Hassenberg. Så smid de lækre hænder op. For Kolding rocker non-stop. Tag på Hassenberg, bliv dig selv. Du skal tro på dit værd, du skal tro på dig selv. Og på Hassenberg, åbne større tal, distrakte horisonter, du gerne vil. Hassenberg, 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 Hassenberg. Det er ikke småting du kan tilføje til CV.